I må finde jer et kampråb, I kan råbe herude, før I går på i aften. Det er helt unikt at lave teater med mennesker, som ikke er vant til at stå på en scene, fordi det giver noget autenticitet, noget ærlighed. Der er virkelig noget på spil, som gør det enormt interessant at se. Min verden gik fuldstændig i stå. Ikke engang min store villa eller alle de penge havde nogen betydning. Det var kærligheden, jeg havde mistet. Det kunne man ikke købe for penge. Jeg har sådan en hul i udkomsten, fra da jeg var 4 til 6 år gammel. Så jeg var altså blevet misbrugt. Da jeg fik den rette behandling, var alting meget nemmere, og har nu været ædru alkoholiker i godt 10 år. Jeg kunne godt tænke mig at hjælpe andre til at få det lige så godt, som jeg har fået det. Jeg har oplevet undertrykkelse i at ikke kunne være mand nok til at klare de stereotype opgaver, en mand nu skal kunne klare. Jeg prøver at gøre nogle ting, hvor jeg er god til ting. Du laver mig forvirring. Jeg kan ikke det der. I kan ikke selv se, I laver forvirring i hovedet på mig, eller hvad? Jeg kan mærke, at det går ikke. Det kan jeg simpelthen ikke. Jeg kan bare ikke se logikken. Men prøv at der er ikke nogen logik altid. I den her forestilling, der kommer nogle af os, I kommer til at glemme nogle cues. Og prøv at høre, vi er bare mennesker, vi gør det så godt vi kan. Det er meget omfangsrigt. Altså, de skal lære at synge. Bare stå på scenen med lys i hovedet er en udfordring, ikke? Og så at lære alle deres tekster. Der er rigtig meget for dem at lære på afsindig kort tid. Et vanvidsprojekt, det er det jo, men det er gået sindssygt godt i dag. Det er sådan en dag som dag, hvor vi sætter alting, hvor det skal være. Det er bare hårdt. Det er bare vildt hårdt for alle. Vi har været hele følelsesregisterne igennem på den her tur her. Men det fede er, at vi er lige begyndt. Så, ja. Der er ting her i livet, der er ekstremt vigtige. Det er, at man skal huske at smile. Det er fordi, at der er penge på den rigtige konto. Kom godt hjem! Ja.